Magthaverne i Danmark og resten af Vesteuropa kan bestemt ikke lide ideen om, at borgerne ejer skydevåben med selvforsvar som det primære formål. Det kan man se i landenes lovgivninger, og det kan man se i skydekulturen. Sportskytter må fx ikke eje pistoler med en længde på under 21 cm, fordi så kan de jo nemmere skjules på kroppen. På skydebanerne må man fx ikke trække fra hylster, hvilket er en essentiel del af det at træne selvforsvar med en pistol Reglerne for at eje semiautomatiske rifler i en fornuftig selvforsvarskaliber er også blevet gevaldigt strammet op, og det er nærmest umuligt at få sådan en tilladelse i dag. Vil man træne noget, der ligner selvforsvarsskydninger med pistol eller riffel, skal man skyde det, der hedder IPSC. Desværre er det en kafkask forhindringsbane at få lov til det, og det kræver kurser, tilladelser på politiet og mange andre ting, som almindelige mennesker hverken har tid eller lyst til. I denne video vil jeg gå igennem, hvad jeg mener er den bedste og mest effektive måde at komme til at eje et godt selvforsvarsskydevåben på. Helt lovligt. Man skal nemlig huske på, at når politiet skal bruges inden for sekunder, så er de gerne minutter væk. Når de fleste mennesker tænker på selvforsvar og skydevåben, tænker de straks på at eje en pistol. Pistoler har bare en del ulemper, når det kommer til at eje dem i hjemmet til selvforsvar. Du skal for eksempel være medlem af en skydeforening i mindst to år, og du skal betragtes som aktivt medlem. Formanden skal godkende dig som våbenejer, og politiet skal også godkende dig. Så at eje en pistol inden for kort tid til selvforsvar i dit hjem er en temmelig besværlig manøvre. Udover at det tager lang tid at komme til at eje en pistol hjemme, så er pistoler faktisk ikke det ultimative inden for hjemmeforsvar. Pistolers store styrke er, at de er nemme at have på sig. Og det er ikke en faktor, der betyder det store, når du skal forsvare din familie, dit liv og din ejendom. Desuden er pistoler rigtig svære at ramme med. Det kræver overvis af træning at blive en habil pistolskytte. De har desværre fået et lidt mytisk ry for at være det ultimative inden for selvforsvar. Men sandheden er, at de mangler både power og præcision. Som skydeinstruktøren Clint Smith sagde, hvis jeg skulle i kamp, ville jeg ikke vælge et håndvåben. Jeg vil vælge en riffel, et jagtgevær, en raketkaster eller et A-våben. Desværre er raketkaster og A-våben ikke sådan særlig nemme at få fat i, så vi må nøjes med noget lidt mindre. Selvom det ikke er helt trivielt at tage et jagttegn, så er det efter min mening den nemmeste og mest tidsbesparende måde at komme til at eje et egnet skydevåben på. Du kan google jagttegnskurser og se, at de bliver udbudt nærmest hele tiden. Så når du har taget jagttegnet og lært forskel på en dobbelt og enkelt pegasin og vist, at du forstår de her ting til den praktiske og teoretiske prøve, så er du klar til at indløse dit jagttegn, og derefter kan du købe dit jagtvåben. Men hvad skal du så købe, når du er nede hos våbenhandleren? På et jagttegn kan du kun købe det, der hedder glatløbet havlvåben, altså havlvåben uden en rifling i løbet. Heldigvis er det her en våbenkategori, der er ret velegnet til at forsvare dit hjem med. Det er en utrolig kraftig våbentype, der har en meget kraftig effekt på det, man skyder på. Havlvåben har jo den fordel, at der ikke er stor overpenetration. Med rifler for eksempel kan man nemt komme til at skyde igennem vægge, gulve, lofter og ramme folk, man ikke havde tænkt sig at ramme. Det problem findes ikke i helt samme udstrækning med et havlvåben. Man rammer og uskadeliggør det, man sigter på, men kuglen fortsætter ikke langt igennem ham og andre ting. Når du så står og skal vælge dit våben, vil jeg først og fremmest gå efter et jagtvåben med en kapacitet på mere end de klassiske to skud. To skud er fint nok til andejagten, men det er lige i underkanten, hvis du hører en mærkelig lyd inden fra stuen midt om natten. Du skal altså på jagt efter en pumpgun, der ikke er plomberet. Det vil sige, at den skal kunne indeholde mere end to patroner. Det er i øvrigt fuldstændig lovligt i Danmark, så længe du ikke anvender den til jagt. Det kunne for eksempel være sådan en skyder her. Her har vi en Hatsan MP Escort. Det er et kaliber 12 pumpgun med en magasinkapacitet på 7 patroner. Den er udstyret med et våbenlys på en picatinny og det gør det noget nemmere at finde og udpege mål i mørke. Nu har du altså et jagttegn og et lovligt våben til selvforsvar med et lys monteret. Hvad skal du mere bruge? Jo, du skal bruge ammunition. I Danmark er det desværre sådan, at boxshot, altså en havltype, der har 8-10 store havl i sig, ikke er lovligt. Det er dog ikke den store katastrofe, i det er den største tilladte danske havltype, havl nummer 1, er rigeligt velegnet til selvforsvar på de afstande, som vi forventer. Det, der er vigtigt, det er bare, at du ikke sparer på ammunitionen, som du har stående i dit våben. Du vil købe noget dyrt og pålidelig jagtammunition. Der er nemlig ikke noget så trist som at få et klik, når man forventer et bang. Træn med den billigste ammunition, du kan finde, men lad være med at spare på kvaliteten, når du skal indkøbe den ammunition, du skal have stående i våbnet til hverdag. Ifølge våbenloven skal du opbevare våbnet aflåst i et godkendt våbenskab. Sådan et skab kan fås for få tusind kroner. Jeg vil anbefale, at våbenskabet monteres der, hvor du sover, så du nemt har adgang til det, hvis du skulle få brug for det. Der er nemlig ikke noget så upraktisk som at skulle tre værelser væk for at få adgang til våbnet, når du hører en underlig lyd nede fra den anden ende af huset. Så er våbnet ikke meget værd i den situation. Når du opbevarer din pumpgun, er der nogle ting, du med fordel kan tænke på. Blandt andet anbefaler jeg, at du har en patron mindre i rørmagasinet, end geværet egentlig er bygget til. Det gør du for ikke at belaste fjederen for meget. Den kan blive slap, hvis den er helt spændt hele tiden. Desuden anbefaler jeg, at du har geværet stående i det, som amerikanske politifolk kalder Cruiser Ready. Det vil sige, at rørmagasinet er ladt op, kammeret er tomt og sikringen er ikke slået til. Så det eneste, du skal gøre, når du skal afgive skud, det er at tage ladegreb og skyde. At købe et våben er kun den halve historie. Du bliver ikke god til selvforsvar bare ved at eje det. Du er nemlig dømt til at få op, hvis du ikke også træner med det. Så kom ud og skyde med det, træn ladning, genladning og træn i at bevæge dig hjemme med våbnet, så du er forberedt på en eventuel situation, hvor du skulle få brug for det. Jeg anbefaler på det kraftigste, at du køber nogle øvelsespatroner til din pumpgun. Det er sådan nogle her. Det er patroner uden krutladning og uden havl eller nogen som helst ting, der kan sige bang. De er rigtig gode at tørtræne med, det vil sige, at du kan øve dig uden at afgive skud. Hvis du er interesseret i at vide mere om selvforsvar med skydevåben, så er internettet faktisk en fantastisk ressource. Jeg kan blandt andet anbefale YouTube-kanalen Logi Gunner, der har noget begavet og afbalanceret indhold i forhold til det at forsvare sig med et skydevåben. God fornøjelse, og tilbage er der kun at sige, at du selvfølgelig har ret til at forsvare dig imod alle de destruktive kræfter, som politikerne har påduttet os.